mit egentlige ønske, det var at få nogle af mine gode kunder, som er glade for vores produkter, til at sige ganske almindelige ord og vendinger, hvad deres udbytte oplevelser har været med nogle af vores produkter. Ja, Roberto har hjulpet os med at sætte fokus på at være gode til at kommunikere med hinanden. Jakob Salmon har efter deltagelse i Filmskole for Selvstændige lavet interview med flere af sine kunder. Og de film vil han bruge i markedsføring af sin virksomhed, Elevated i Ry. Det er kort, det er informativt, og det spiller på mange flere sanser video, end tekst gør. Så det, jeg gerne vil bruge videoerne til, det er at sige til folk, her er nogle af de typiske udfordringer, andre virksomheder de har, som vores produkter de ligesom relaterer sig til. Her er et eksempel på en kunde, som har fået en hel masse ud af at bruge produktet, og her fortæller kunden om det. Så hvis du kan genkende dig selv, eller jer selv, jeres virksomhed i nogle af de her udfordringer, som han eller hun fortæller om, så skal I tage og gøre sådan og sådan og sådan. Altså kontakte os, eller ringe til os, skrive os en mail, eller tilmelde vores nyhedsbrev, så I kan høre mere om, hvordan at, I måske kan få løst nogle af jeres udfordringer ved hjælp af vores produkter.